Jeg hedder Immanuel Negash. Jeg bor i Danmark. Mine forældre er flygtninge fra Etiopien og Eritrea. Vi har en familie på 7. Min far han er førtidspensioneret, og min mor hun er midlertidig arbejdsløs. Vi har et rigtig godt sammenhold i familien, selvom der godt kan være nogle op- og nedture derhjemme. Jeg går selv i gymnasiet og har været på efterskole og gået på en privatskole, kristen privatskole. Jeg er kristen, og det samme er hele min familie også. Vi har et stærkt bånd, også i kristendommen, men også i familien. Jeg vil definere mig selv som en glad person, en person, der har været igennem meget, men har taget det bedste med sig fra de ting. Og jeg har nogle gode venner at læne mig op af, og jeg har en stor tro, og det er helt klart en af mine styrker i livet, og som jeg vil have resten af mit liv. Hvad lader jeg som om? Jeg kan godt lade som om, at jeg tager måske lidt pis på livet. Jeg tager nok ikke alt seriøst, som jeg egentlig burde. Jeg kan godt finde på at slack for meget. Jeg kan godt finde på at være mere interesseret, end hvad jeg egentlig er, selvom jeg egentlig ikke giver en skid, eller giver en fuck. Det er i hvert fald, hvad jeg lader sådan om. Min frygt, der er sådan noget som dyr eller slanger. Slanger kan jeg slet ikke lide. Men jeg frygter nok, at der nok kommer til at ske noget med min familie. Det vil i hvert fald være en af mine største frygter. At der skal ske dem noget, fordi dem jeg er tættest med, og vi har kun os selv i Danmark. Så helt klart det. Det frygter jeg. Mine styrker, det er at se det gode i andre mennesker. Og kunne forstå andre mennesker. Tilpasse mig, selvom det måske ikke altid er mine typer, så har jeg evnen til at være social med dem. Og jeg er god til sport. Lige pt. har jeg desværre ikke mulighed for at dyrke så meget sport, men i hvert fald en af mine gode styrker. Jeg kan godt lide... Bare fortsæt. Ej, seriøst, lad lige være. Lad nu være, seriøst. Lad nu være. Er I færdige? Nej. Så... Der går 2 minutter. Jamen, jeg er færdig lige om 1 minut. Okay, nu... Nej, den var så personlig og god. I ødelagde det hele. Han skulle bare svare på et spørgsmål. Okay, vil du starte forfra? Nej, okay. Jeg holdt du sammen der, så du ikke vil lægge mærke til, at jeg fuck laver dig. Okay. Should I go again? Yeah. You want to do it from start again? No. Let's do the last question. Lad mig bare lave the last question, ikke? Så Okay, men den bliver lidt... Okay, fint. cut on og alt det. Det kan jeg ikke, men... Jeg skal nok lave det. Kan du finde ud af sådan noget? Jeg skal lave sådan noget. Ej, vil du lave den forfra, Immanuel? Nej, jeg gider Okay, så fint nok, så svar på det sidste spørgsmål. Okay, ikke snak nu, vi er i gang med at lave filmen. Ej, det var rigtig inspirerende. Ej, virkelig. Ej, jeg mener, kan jeg står... ikke bare bruge det, og så er det færdigt? Nej, vil du ikke sige det sidste spørgsmål også? Hvad er det sidste spørgsmål? Hvad er det sidste spørgsmål? Hvad vil jeg gerne bidrage til verden med? Hvad vil jeg gerne bidrage til verden? Større fællesskab. Fællesskab. Unity. Og kærlighed. No.